Velkommen til Breaking News. Den 12. december skal Rudi og Patrick i ring. Derfor har vi taget et interview med dem begge om, hvad de synes. Vel fra Breaking News. Tag med os den 12. december i Brøndby her i København, hvor de to danske vikinger skal bokse mod hinanden. Rudi Markussen, den gamle generation, og Patrick Nielsen, den nye unge generation. Vi ses. Er der stadig ondt blod imellem jer? Ja, det synes jeg. Jeg kan ikke lide Patrick, han er en uansvarlig ung knæk, som bremsen har stramt til hovedet, så... Det er sjovt, Rudi bliver ved med at snakke om, at han er den bedste, men han bliver ved med at hoppe ud af gamet. Han er så dårlig, mand. Jeg flænser ham. Vi ser den 12. december. Helt sikkert. Næste spørgsmål. Rudi, hvad tænker du om Patricks præsentation? Ja, præsentationen, den svinger lidt, synes jeg. Han er godt boks, men jeg synes ikke, han udvikler sig som bokser. Så, ja. Hvad tænker du om Rudis udfordring? Jeg synes, den er svanset. Han kommer tilbage efter flere år, så tror han, han kan få et comeback mod mig. Jeg er stabil bokser, og jeg er bedre end ham. Han er glad for gamle gamet, og jeg synes også, at komme den 12. Fordi manden han tog ikke selv op den 20. Så jeg flænser ham. Han kan bare komme. Hvad er det, der gør, I har så meget ondt blod mellem hinanden? Rudi, han er ved at være en gammel mand, og jeg er så utrolig, at han kan komme efter så mange år, og tror, han bare kan være noget. Altså, man kunne være min fucking morfar. Jeg kan ikke lide Patrick, han er i min kop te. En arrogant ung, som tror, han er toppen af verden. Men vi ser den tunne. Vi har også sendt nogle af vores folk over til Føtex for at finde ud af, hvad de synes om virksomhedspolitik og virksomheds fremgang. Lad os se på det. Tænker du på det, vi selv har set, eller personale? Jeg tænker på personalet omkring, når man går på arbejde. Vi har 0% alkohol i butik, altså vi drikker ikke, når vi er på arbejde. Vi er godt, når vi har julefrokoster eller fælles arrangement, så kan vi godt få det. Har vi jubilæum eller sådan noget, så kan det også godt være, at man får en enkelt gammel andet. Men ellers så... Hvad er politik, man ikke står? Der er heller ikke stoffer. Det vil vi simpelthen ikke acceptere, så det er lige med bortvisning. Det er så, at man ikke drikker eller tager stoffer. Hvor kunne man ud på arbejde? Det må man godt, ja. Hvor vi har en rygerterrasse, hvor de står og ryger. Du må ikke ryge i butikken, eller på kontorer, eller lager, eller sådan noget. Der er sådan en rygerterrasse, hvor de står og ryger. Er der et rødstue? Vi har i vores produktionsafdeling, og der har slagteren sit eget tøj, som vi kan holde til, der kommer lidt blod på, og er rengøringsvenlig i forbindelse med det. Ja. Bageren har sit eget tøj, de har deres eget tøj i punkt og grøn. Og så resten af butikkens personale har sådan hvid skjort, slips eller sløjfe. Og så er det skal have lange mørke benklæder på, og pigerne må gerne have nederdel, der er grundigt. Hvordan håndterer I fravær? Altså for eksempel hvis man der kører vi, der kører vi ret meget efter lovgivningen. Altså hvis man ikke møder op på arbejde og ikke gør opmærksom på, så er reglerne. Hvis man ikke har givet lyd fra sig inden det, så er det faktisk grov, hvis vi holder ens kontrakt, så kan det faktisk medføre i ansættelses. Selvfølgelig bliver folk snestopper. Og så ringer man ind og siger, at jeg er svært betyg, og det er så en gang imellem, så sidder vi og kører lidt statistikker på, hvornår folk egentlig er syge. Hvis der er nu er syg hver mandag, så tager vi måske lige en snak med den medarbejder. Hvis det er de sidste 12 mandag, der har du været syg, er der et eller andet, det vi lige skal snakke lidt om her. Ellers så måler vi meget på 20% i forhold til andre fødselsbutikker og i forhold til resten af branchen. Og se, hvor ligger vi egentlig hen. Hvor mange timer er folk syge og arbejder bag ind til skylde. Hvor meget tid jeg får man gennemsnit? Ja, vi har, det er helt fast, man har 5 ferie, og så når man har ansat i 9 måneder, så får man 5 fridage. Fordi det er fridage, dem kan man jo så holde, man har lyst til. Det er så 6 ugers ferie. Pausen er betalt? Ja. Nej, jeg taler selv sin pause. Går I op i arrangementer for kollegaer? Vi har en personalforening, ja. Som hvor hver medarbejder indtaler nogle penge hver måned til personalforeningen. Så bliver der holdt julefrokost, når der bliver holdt sommerfest, og vi har en gang imellem nogle arrangementer, vi holder. Ikke, hvis det er godt vejr, så på vores terrasse, kan vi godt holde et eller andet arrangement og så videre. Vi har faktisk lige søndag og mandag, da jeg er store del af min ledergruppe med nede over i Hamborg, og se på julemarkedet for at se, hvordan gør de andre steder også. Det gør vi bestemt. Fedt. I er nu en medarbejder, der bruger, hvis de arbejder hårdt, og der er fremgang i politikken. Med alle medarbejderne, vi arbejder hårdt, og der er altid fremgang i politik. Og selvfølgelig har man nogle goder. Jeg er jo, når man er ansat,
Kom du bare. Nej, jeg skal ikke. Nå, du vil. Det er kamera. Ja, det er også. Hvad hedder det? Jamen, der har de... De får rabatter i Netto. De får rabatter i Føtex. De får rabatter i Bilka. De er alle sammen udstyret med kort nede i Salling, hvor de kan få, få en rigtig flot rabat, hvis man handler dernede. Derudover så har vi også nogle andre goder, der er nogle personale, sommerhus, fritids, boliger og så videre, man kan låne. De har en masse rabatter og andre steder, man også kan få. Her i december har vi her i huset, der er sådan noget alkoholfri gløk, fordi vi må jo drikke, når vi er på arbejde. Okay. Så er der sådan noget alkoholfri gløk op i kantine med æbleskiver hver fredag. Og så har vi ellers en gang med lidt andre sjove ting, vi gør. Ja. Hvor stor chance er der for elevmuligheder? Jamen, der er egentlig udmærket chancer. Vi har, i dag har vi elever. Vi har to elever i vores frugt- og grøntafdeling. Vi har to elever i vores slagtafdeling. Vi har en enkelt elev op i vores bager. Vi har to non-food elever. Så der er egentlig udmærket elevmuligheder. Men det kræver selvfølgelig, at man vil. Og det kræver, at man har noget interesse, fordi det er ikke særlig sjovt at leve ned i en slagt, hvis man absolut synes kød, det er ret så kedeligt. Ja. Så det, der er faktisk gode muligheder for. Ja. Ja, i kurser i logistik eller lignende, hvis man er for lager eller sådan eller andet? Vi har jo vores lagerfunktion er meget, meget, meget begrænset. Mig bliver styret med sådan nogle PDA'er, sådan nogle håndholdte computer, hvor vi kan modtage varer osv. Så det er det, der er egentlig. Det vi egentlig her i varehuset opererer med lager. Det er egentlig, når lastvognen kommer, så tager vi pallen ud af lastbilen. Det gør han faktisk selv. Og så scanner man pallen. Vi har logistikkurser, men det er jo så nede på vores hovedkontor nede i Årslev, fordi de har en kæmpe stor afdeling, der står for det. Er der meget stress på arbejdet? Hvordan vil I håndtere, hvis der kommer det? Ja, vi har faktisk i morgen, der har vi arbejdsmiljøudvalgsmøde. Det holder vi i gang i kvartalet, hvor jeg sidder og har et par lederrepræsentanter med, og så har jeg tre medarbejdere med, hvor vi sidder og snakker om, hvad er status egentlig, har vi haft med arbejdsmiljøet, hvordan er stemningen rundt omkring i afdelingen, vi laver de her arbejdspladsvurderinger, hvor vi sidder, om der er noget, vi skal være opmærksom på. Og indtil videre, så er der faktisk ikke rigtig noget tegn på stress. Man kan sige, når vi kommer hen i november og december, så stiger vores omsætning ret markant i forhold til de mange andre måneder. Og det ved personalet godt, så de ved også godt, at nu skal vi lige løbe lidt hurtigere. Ja.